Det er dig, der har spændt dem. Ja. Ja, det er faktisk en skotsk sang, og det handler om sømanden, som mindes den underskønne kvinde, han mødte på Malabar-kysten. Far away. Yeah.
faktisk spiller vi kun irsk musik helst, men den her, den er altså fra Skotland. Okay. Og jeg ved ikke, skal vi have en historiebølge eller hvad? Hvad? Det er som hverdagsvalg. Nu skal du ikke trummen til, den skal du spille violin til. Hvad? Nå, trummer. Okay.